Hubo Rådgivningsingeniør er en ingeniørvirksomhed, som holder til i Silkeborg. Her sidder vi 9 mand med en uddannelsesbaggrund inden for bygningsinstallationer. Vi har noget arkitektur indover, vi har nogle konstruktører ansat og nogle elfolk. Og tilsammen så kan vi skabe det, der hedder, som vi kalder bygbare løsninger inden for vores fagområder. Hos Hubo har vi taget et aktivt valg om at fokusere på 3D-projektering. Alt hvad vi laver, det laver vi i Revit 3D og tegner i 3D, projekterer i 3D. Vi har valgt at investere i ACC. Det har vi gjort, fordi at for os der er et godt samarbejde essentielt, og vi lever af samarbejde med vores kunder, som er primært konstruktionsingeniører og arkitekter. Og igennem ACC så kan vi bare se, hvordan at hele det her workflow det bliver bare bundet sammen på en måde, som bare giver nogle fede løsninger. Samarbejdet med TICCAD har været mega fedt. Vi er selv en lille virksomhed, som har fokus på fleksibilitet og hastighed. Og noget af det, som jeg er helt vild med TICCAD, det er nøjagtigt de samme værdier, som vi kigger ind i og bliver mødt med derfra. Den største udbytte ved vores arbejdsproces, det er, at vi hjælper ACC's værktøjer og sørger vi for, at fejl og mangler de bliver opdaget hurtigt i vores arbejdsproces. Og vi er hurtigere for at udrette de her fejl med arkitekter og konstruktionsingeniører. Og på den måde får vi afleveret nogle 3D-modeller af høj kvalitet, som reducerer fejl og mangler i vores VVS- og ventilationsmodeller. Så har vi det, der hedder ændringer, hvor vi hurtigt kan se, hvad der er sket siden sidst, der blev udvekslet modeller. Og på den måde kan vi sige, at de geometrier eller komponenter, der er blevet fjernet, slettet eller flyttet. Og på den måde kan vi altid følge med, uden at vi skal have en korrespondance med de forskellige interessenter.